og sød i mit fjes. Tweet. Jeg går ind og scroller lidt spændt og opdager straks, at DR har sendt en hest mod vest. Tænker det ikke noget, som jeg kan støtte, når det ikke engang er en hest, jeg har mødt. Når du går på nettet, så husk at tage pind.